3. Benny! Hvad fanden? Hvad så, Philip? Hvordan går det? Det går stille og roligt, bro. Jeg skal bare, men bro, har du mine fucking penge? Ej, bro, den her gang mener jeg det. Jeg lover dig, du får dem i morgen. Jeg er på vej ud og finde penge lige nu. Bro, jeg gider ikke det der. Jeg skal have mine fucking penge, Bro, altså. du får ikke... Jeg kan give dig ekstra penge oveni. Tro mig, bro. Du får dem i morgen. Jeg lover dig det. Hvad for nogle penge er det, du skal lave? Hvad fuck snakker Det er også fucking ligegyldigt. Jeg lover dig, jeg har penge i morgen. Penge i morgen? Jeg har ikke en skid lige nu, men i morgen har jeg. Hvad har du i tasken? Det er ikke noget, det er en tom taske. Det er ligegyldigt. Lad mig nu bare fucking se din taske, altså. Kom nu. Altså, jeg skal bare have mine penge. Der er ikke noget, dude. Lad mig nu bare se tasken. Hvor fuck er der tasken. med dig? Der er ikke noget i tasken. Lad mig nu bare se tasken. Tag dig sammen. Nej. Tag dig nu fucking sammen, altså. Bro, der er ikke noget. Fuck af! Hvad fuck er det, du laver, altså? Okay, rolig, bro, rolig! Okay, altså. Hold din fucking taske, bro. Fuck dig. Hvad er det, en pose? Fuck dig. Giv mig den fucking taske tilbage, bro. Fuck, sø! Jeg slår jer fucking død. Fuck! Nej, jeg har tasken her. Gik alt fint? Jamen, det gik fint. Ingen problemer? Nej, overhovedet ikke. Hvad er det, jeg hører? Der mangler en pose. Det ved jeg ikke noget om. Prøv at der mangler en pose, det ved du også godt. Det ved jeg ikke noget om. Prøv at du skal erstatte den pose. Hvad? Det ved du godt, jeg ikke kan. Jeg har ingen penge. Det er mit problem. Du ved, at du skal Hvorfor? fucking erstatte den pose. Okay, shit. Jeg blev rullet ind på Rådhuspladsen. Af hvem? Det er ikke nogen vigtigt. Jeg siger hvem? Okay, Philip. Kan du huske Philip? Blege Philip. Ja, blege Philip. Sæt dig nu. Altså seriøst lige nu? Sæt dig nu. Fuck. Prøv at du har bare at give mig den fucking pose Ja, i morgen ja. kl. 12. Ja. Okay? Ellers Ja. er du fucking død. Ja. Hør du, hvad jeg siger? Ja! Jeg skal nok give dig den fucking Før kl. pose. 12, okay? Ja. Godt så. Ja, hvad vil du? Ja, jeg har penge. Kan vi ikke bare mødes? Det kommer ikke til at ske. Jeg lover dig, han er ikke mærke til noget. Jeg skal bare have det der tilbage, ellers jeg er død nu. Jeg skal nok give dig mere end det, jeg skylder. Jeg kan ikke stole på dig. Kom nu, ligesom i gamle dage. Jeg savner det fandme. Hvad siger du så pakke om 30 minutter? Kom nu. Det er en fint, det er en aftale. Nej, okay. Og jeg har du posen? Jeg skal lige se pengene først. Ja, lige her. Du må undskylde for tidligere. Det er så fint nok. Skal vi ikke tage en bane? Jo, lad os gøre det. Skal vi ikke sælge resten? Desværre. Bro, hvad fuck laver du? Du kan sgu da ikke seriøst lige nu, vel? Det er sjældent sort, du ved da ikke, hvad jeg kan gøre. Hvad? Du ved da ikke, hvad jeg kan gøre. Det er dig eller mig. Umuligt.